Det næste punkt, vi har, har vi valgt at kalde, når kulturen genstarter Danmark. Det er Morten Hesseldahl, vi har inviteret. Morten, du er forfatter. Du er direktør for forlaget Gyldendal. Du er også et holdningsmenneske, og du er også debattør, vil en række af os have oplevet. Du har været kulturdirektør i Danmarks Radio, du har været direktør på Det Kongelige Teater. Så du er en af de der mennesker, der virkelig har fingeren på pulsen. Og det er jo derfor, vi godt kunne tænke os at høre dig med både den baggrund, du har, men også den position, du har som direktør for Danmarks største forlag. Når man ser det fra din stol, hvad er det så egentlig, der skal til, når nu kulturen skal være med til at genstarte Danmark? Så Morten, skærmen, den er din. Tusind tak, Michel. Du glemte at nævne, at jeg også var blevet meget langhåret blandt mine mange andre kvaliteter. Jeg håber at få gjort kål på det her i næste uge. Men tusind tak for invitationen. Det skal ikke være nogen hemmelighed, at jeg rigtig gerne og langt hellere vil have været sammen med jer alle sammen i Aalborg, men nu må det jo få være på den her vis. Det føles som en evighed siden, at politikerne de første gang stod frem og fortalte om coronaepidemien og at nu skulle der handles. Måske ikke så meget kulturministeren, der til gengæld meget klart fastslog, at hun fandt det helt upassende at tale om kultur i en situation som denne her, og som hun forklarede, det her det er ikke en kulturkrise, men en samfundskrise. Og det kan hun jo på sin vis have ret i, men hun tager jo samtidig fejl i ikke at se kulturen som en helt nødvendig og integreret del af samfundet. Man kan vel nærmest sige, at kulturen er en forudsætning for samfundet. Havde vi gennem tiden haft en anden kultur her i Danmark, jamen så havde vi også haft et helt andet samfund. Kultur er sandelig ikke noget, man bare sådan kan tage for givet. Og når vi nu skal til at bygge fremtidens Danmark efter en pandemi og midt i større problemstillinger som klimaproblemer, flygtningestrømme og voldsomme internationale sammenstød, så vil det også komme til at ske med afsæt i, hvem vi er som mennesker, som danskere, og dermed som afsæt i vores kultur. Kultur, det er jo det, som opstår, når vi lever med hinanden. Det er vores sprog og sange og omgangsformer. Det er mad, normer og vaner. Det er det, der gør, at vi kan skelne en dansker fra en nordmand og en hollænder. Det handler om vores identitet, hvem vi er som mennesker og som nation. Kunst, det er noget andet, selvom kunst rigtig nok udspringer af vores kultur. Kunst, det handler om erkendelse. Om at vi gennem mødet med det sublime pludselig kan se verden med andre øjne. Kunsten er ikke bare sådan et spejl, der spejler os, men nok så meget en dør, vi kan åbne, og vi kan bruge til at se noget andet, og måske også blive til nogle andre end dem, vi var. Vi kan se, at livet nok er svært og komplekst, men altså også fuld af muligheder. Når kulturministeren fastslår, at der er lige så meget kultur i en håndboldhal som på Det Kongelige Teater, så er det et eksempel på, at man blander tingene sammen og ikke forstår, hvad kunst og kultur er, og hvad det hver især kan. Helt konkret tror jeg, at vi er mange, der ville have mistet besindelsen, hvis ikke vi i vores lockdown-isolation kunne have tyet til film og spil og musik og litteratur. Og når vi nu efterfølgende skal forsøge at forstå, hvad det var, der ramte os i det her år, så tænker jeg, at vi kommer til at trække rigtig meget på netop film, spil, musik og litteratur. En selvbevidst kultur og et nysgerrigt kunstsyn er noget af det aller vigtigste, når vi fremover skal finde os tilpas i verden. Den vigtighed skal vi have talt frem, og hvis ikke det er kulturens minister, der gør det, jamen så må vi alle andre jo forsøge at bidrage til den fortælling. Filosofen Hannah Arendt taler om, at vi som mennesker lever i hvert fald to forskellige sfærer, familiens og arbejdets sfære. I familien så er vi optaget af at begå os socialt, sikre vores børn en fremtid og i det hele taget fremstå berejste, sociale og veltrimmede. Folks ambitioner på familiernes vegne og egne vegne forekommer nogle gange at være
ganske monstrøse. Det samme kan man sige om rigtig mange menneskers forhold til deres job. Her knokles der igennem, man besvarer mails og sms'er døgnet rundt. Man vil lykkes, man vil stige i grader, og man skal helst have en indkomst, der kan finansiere ens i forvejen ganske overspændte familieliv. Hvad man i alt denne her fortagsomhed overser, er muligheden for at vokse i, og hold nu lige fast, vokse i ånden. Og det er altså noget andet end at begå sig i det sociale spil, eller udvikle konkrete, faglige og professionelle kompetencer. Vi er bare, og det er jo meget vigtigt at se i øjnene, vi er andet og mere end bare ægtefæller og lønmodtagere. I virkeligheden har det, jeg taler om her, noget at gøre med det, som Grundtvig var optaget af, nemlig at sprede lys, og hvor han jo også klart pointerer, at lyset ikke er for den lærte blot. Det er altså ikke bare et anliggende for akademikeren, det her med lys og med ånd. Det er i den åndelige sfære, at man for eksempel stiller nogle af de svære spørgsmål, som Immanuel Kant, en anden filosof, stillede. Spørgsmål, som godt nok ikke i sig selv rummer ordet ånd, men som vil få den til at vågne, hvis man forsøgte at besvare disse spørgsmål. Det er spørgsmål som, hvad kan jeg vide som menneske? Hvad skal jeg gøre som menneske? Hvad tør jeg håbe på som menneske? Og hvad vil det i det hele taget sige at være et menneske? Svarene herpå, det får man ikke i et fortravlet familieliv eller fra en overambitiøs erhvervskarriere. Og de forudsætter i øvrigt heller ingen lang uddannelse at svare på, men alene fordybelse, tænksomhed og ja, ikke mindst god litteratur. Det sidste er altså, fordi mennesket er et sprogligt væsen, og det at bruge sprog, det er en forudsætning for at kunne tænke. Det vi taler om, det jeg taler om her, er jo i virkeligheden dannelse, som jo bekendt er noget andet end uddannelse. Dannelse handler ikke om pæne manerer eller om, at man har de rigtige professionelle kompetencer. Dannelse er mere en evne til ligesom at kunne aflæse verden og føle sig hjemme i verden, forstå, hvad man er omgivet af, frem for at leve i frygt, had eller afmagt. Og netop spørgsmålet om dannelse er et, for mig at se, af de allermest presserende i de her år. Se bare på USA, hvor man akkurat overlevede 4 år med Donald Trump, og se, hvordan nettet, internettet boomer af idiotiske forestillinger om verden, og hvor tusinder igen og igen, også i Danmark, går på gaden for at demonstrere mod virkeligheden, mod alt det, som man ikke forstår. I sådan en verden, hvor uvidenhed og konspirationsteorier florerer, er der behov for institutioner, der har fokus på dannelsen, på at give alle og enhver, og ikke kun de boglige og velbeslåede, en chance for at begribe de helt enorme skift, vi alle oplever. Ikke bare pandemien, men altså også som nævnt klimaproblemer, internationalisering, terrorisme, køn og identitet, for nu at nævne nogle af de store temaer for tiden. Det er lige præcis på sådan en stræk, at vi har brug for de danske folkebiblioteker, ligesom vi har brug for højskoler, foredragsforeninger, aviser, medier og eksempelvis Danmarks Radio. Vel at mærke, hvis man her forstår, hvilken opgave der skal løftes, og det kan jeg afsløre, at det gør man ikke altid. Selv kommer jeg fra en OK bolig familie, ikke sådan en tung akademisk en, men en, hvor det var naturligt, at man læste bøger. Jeg kommer fra en forstad til Odense, og det er ikke fordi, jeg vil tale min barndom ned, men jeg vil bare sige, at hvis man ville have en fornemmelse af, hvad en nærdødsoplevelse var på det tidspunkt, så var en god mulighed, det var at kigge rundt i Odense en lørdag eftermiddag, når alle butikker havde lukket. Det var derfor ikke bare nærliggende for mig, men bydende nødvendigt, at jeg havde adgang til bøger. Men så eksploderede forstaden også og blev eventyrlig. Jeg forstod på Ole Lund Kirkegård, at der ikke skulle meget mere end en magisk blyant til, før der stod et næsehorn i stuen. Jeg forstod på Stevenson, at man på en måde blev skør af at jagte skatten og skør af ikke at gøre det. Og jeg forstod på de meget fremmelige ungdomsforfattere, der udkom i 70'erne, at der var noget, der hed piger, og at de var mere end bare en tanke værd. Bøgerne gav mig nye blikke på verden, mens den ændrede sig, og jeg ændrede mig. Og jeg blev igennem litteraturen dannet, fordi jeg fik hjælp til at aflæse det, der ellers var uforståeligt og fremmede. Jeg forstod, at læsning var vigtigt, fordi det bare føltes sådan,
Og jeg forstod senere, at læsning også var vigtigt af en hel masse helt konkrete grunde. Her er nogle af dem. Bøger giver viden, de udvikler hjernen, de modvirker stress, styrker hukommelsen og forestillingsevnen. De fremmer den kritiske sans, udvider ordforrådet, styrker den skriftlige fremstilling og forbedrer evnen til at kommunikere. Bøger styrker evnen til at vurdere komplekse problemstillinger, ligesom både handlekraft og forestillingsevne generelt går styrket ud efter endt læsning. Bøger gør desuden noget godt for vores indlevelse og empati, selvværd og sociale relationer. De stimulerer kreativitet og gør læsere klogere end ikke-læsere, ligesom også den moralske fornemmelse bliver grundigt motioneret gennem læsning. Endelig så er læsning vel noget af det billigste og mindst miljøbelastende, man kan forestille sig overhovedet. Der er med andre ord rigtig gode argumenter for at læse. Beklageligvis er det ikke gode argumenter, der gør ikke-læsere til læsere. Der gælder for så vidt kun én ting, nemlig lyst. Læsere opstår kun, hvis læsning er noget lystfyldt. Og derfor er det utrolig vigtigt, at vi har vores biblioteker, fordi de kan opstille en anderledes ramme om læsningen, end den vores skoler og uddannelsesinstitutioner kan. I stedet for at fokusere på, at de unge skal træne deres koncentration, øge deres læsekompetencer og gøres parate til det videre studieliv, kunne man med fordel lægge vægt på, at det handler om at få nogle gode læseoplevelser. Det kræver, at særligt de utrænede læsere får hjælp til at finde lige præcis den litteratur, der er spændende for dem. Hvis man lykkes med at stimulere de unges læselyst og dermed øger deres læsemængde, så viser al forskning, at kompetencerne følger med. Og i den forbindelse ligger der et stort potentiale i at inddrage yderligere bibliotekarer og biblioteksrummet. Man må så håbe, at bibliotekerne ikke i mellemtiden er blevet til medborgerhuse, integrationsmaskiner eller borgercenter. Det er jo alt sammen der strålende, men det er bare skidt for læsningen, litteraturen og for dannelsen. Når vi nu igen starter Danmark, så må det være med en meget klar forståelse af kulturen, kunsten og litteraturens betydning for, hvem vi er og for, hvad vi kan blive, jeg slet og ret for vores mentale sundheds skyld. Vi er som mennesker ikke bare sådan nogen, der skal vaccineres eller have udbetalt lønkompensation. Vi skal vokse som mennesker. Vi skal dannes. Vi skal føle os hjemme i verden, sammen og hver for sig. Det er det, en stærk kultur kan bidrage til, og gør den det, så får vi også et stærkt samfund. Den historie skal de danske bibliotekarer og alle vi andre være med til at fortælle, så vi aldrig, aldrig nogensinde igen kommer i en situation, hvor en dansk kulturminister synes, at det er upassende at tale om kultur, når lokummet brænder og livet bliver svært. Tak skal I have. Tak til dig, Morten. Et menneske, eller ovenikøbet et læsende menneske, fik du her beskrevet.